Først og fremmest, det er flødebollen her, og i dag er det femte og sidste afsnit af den her mega easy oppe, for vi skal nå til bane 525, som er det sidste bane. Og der er som sagt stadigvæk link nede i beskrivelsen til spillet, og der er også link nede i beskrivelsen til min Discord-server, hvis du skulle have lyst til at joine den. Og det var ikke meningen. Det var meningen, at vi skal gå på siden af de her domino. Det var den der. Og jeg tror, vi tager den sikre vej, så. Det var den der. Jeg kan ikke rykke musen hurtigt nok. Ellers så kunne man nok godt have taget den uden W. Eller med W holdt inden. Hold den der. Sådan der. Over dem her. Over dem her. Sådan her. %81. Se hvor langt når vi kommer op på 90%. 82%. 82,2%. Nå, men det kan jeg jo selv læse dernede. Så skal jeg nok kommentere det, når vi når nærmere. Er jeg stadigvæk... Eller er de andre gået ud? Nej, der er en på 481. Er det en svær bane, eller... det var værd, jeg skulle tage den safe en gang. I stedet for at prøve at springe over. Nej, så går det meget nemmere. Går vi da bare herude. Nej, jeg prøvede. Sådan her. Og så. Og så. Og så. Nej. Det hedder ikke Horsa, det hedder sådan. Nu vil jeg bare komme ind i en vane med at sige Horsa. Næsten. Sådan der. Hovsa. Nej, så. Kan jeg ikke tage den over det her? Tak. Så er vi ude om den dårlige en. Og endelig en god en i stedet for. Den er meget bedre, den her.
Hvorfor er pilen den vej, når jeg tydeligvis skal den vej? Jeg skal op på den her, fordi så er jeg op på. Floor 10 og 450. Den her. Sådan her. Sådan her. Der er godt nok forskellige længder. Hvad går det her ud på? Jeg skal op her. Okay, på den måde. Okay, og så ned her. Og op her igen. Og ned her. Yes, sir. Den skubbede, så I det? Så I den skubbede? Skriv ned i kommentaren, hvis I så den skubbede. Og siger, det er den, nej, er det den i midten? Nej, det er den herovre. Er det så den igen? Nej, det er det ikke. Nej, er det den herovre? Ja. Hopper vi lige på de her slikkebinde, eller hvad det skulle være, det kunne godt lide en slikkebinde. Ej, der kom jeg til at gå for tæt på. Der var den der. Sådan her. Sådan der. Sådan her. 89% af. Nej tak. Hvad er det, jeg skal... Altså nu er jeg nået så langt her, uden at købe noget som helst. Så hvorfor skulle jeg købe noget som helst nu? Sådan der. Hovsa. Hovsa. Det er ikke det, der er meningen. Gør vi det bare sådan her? Hvis det er sådan, man skal klare den. Det er det tilsyneladende. Jeg er spændt på 480. Nu er jeg den der længst fremme. Sådan der.
sådan der. Sådan her. Ej, så. Sådan her. 480. Den ser da ikke særlig svær ud. Siger jeg, ved at dø. Han hoppede ikke. Den hoppede ikke. Hvorfor hopper den ikke? Jeg trykker hop. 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 Og ikke dem her igen. Ikke sådan nogen her. Og den her er ikke så slem, den her. Sådan der. Det er bedre, når de ligger ned. Uha. Ja, 92%. Vi er ved at være der. Vi mangler en del. Vi skal op på 525. Det er ikke det, der er meningen. Det er meningen, at jeg skal klare den. Sådan der. Det er samme med den her. Det er meningen, at jeg skal klare den. Sådan der. Det er samme med den her. Det er meningen, at jeg skal klare den. Sådan der. Nej, det er ikke det, der er meningen. Det er meningen, at jeg skal klare den. Skal vi bare igennem den trekant her? Ja. Den snød mig lige der. Der var et hul her. Jo. Jo. Koncentrerer mig lige en lille smule, fordi den der krævede lidt. Sådan her. Det er meningen, jeg skal klare den, ikke? Vi skal snart være i mål. Vi skal snart op på 525. Nu er vi snart op på 500, så er der bare de 25 tilbage. Sådan der. Sådan her. Åh, vi må ikke røre det hvide. Jamen, så gør vi da bare være. Så siger jeg, så lader vi da bare være med det. Så lader vi da bare være med det.
har floor 11, det er den sidste. Og der er 500, så der mangler vi bare de sidste 25 baner. Der er den der. Hvordan kommer jeg? Hvordan gør jeg det her? Sådan der. 504. Og skal vi op på dem? Nej, vi skal udenom den. Det kunne jeg da ikke vide. Men så går vi bare udenom den. Og den drejer rundt, den her. Der er den der. Er der noget her? Vi må nok ikke røre de der usynlige ting. Det er jo meningen, jeg skal klare den. Altså. Så tager vi den lidt stille og roligt. Så er den der. Sådan der. Vi har 14. Så mangler vi snart kun 10. Mangler vi kun 10. Sådan der. Mangler vi snart kun 5. %98 klaret. Sådan der. Og så kommer der bare en ting af dem. Sådan der. Ned på den her. Jeg har trykket A og D for at klare den der. Og så hop selvfølgelig også. Det begynder at blive lidt sværere, dem her, selvom den hedder Easy. Der er den der. Så er den her.
4 tilbage. Og så hopper jeg selvfølgelig lige ind i. Og så hopper jeg ikke langt nok. Og lige ind igen. Det er meningen, jeg skal klare den. Det er ikke meningen, jeg skal dø her. Jeg mangler kun 4. Huha! Okay, det var syret det her. Eller var det den sidste? Ja. Ja, tak. Og så starter man bare forfra. Hvis man har lyst til det. Men så vil jeg sige, tak fordi I så videoen, der som sagt linket nede i beskrivelsen til både spillet og min Discord-server. Smid mig meget gerne et like, del meget gerne med venner, bekendte og familie, smid dig også gerne en kommentar. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at lige at subscribe, skal også abonnere for fremtiden på min kanal. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.